når vi skal bestemme sider af en trekant, så kan vi for det første gøre brug af sinusrelationerne, men når de ikke er tilstrækkelige, eller ikke rækker langt nok ud, så kan vi gøre brug af kosinusrelationerne, som vil have udledet. Vi vil gerne udlede kosinusrelationerne, der gør vi ved hjælp af en vilkårlig trekant, som jeg lige vil tegne her. Og vi inddeler den vilkårlige trekant i 2 retvinklede trekanter med en højde h. Og vi har vinklen A hernede, så har vi vinklen B og C. Derfor får vi lille c, lille b og lille a. Ja, og i de 2 retvinklede trekanter, der kalder vi den her x, og vi kalder den her b minus x, fordi det er hele b-siden minus den her side, som vi kalder x. Og fra tidligere ved vi, at cos til a er lige med brudliggende katete over hypotenusen. Og vi ved, at det så er lige med vores betegnelse over for den vilkårlige trekant, at det så er x over c. Og hvis vi så gerne vil have isoleret c, så skal vi gange igennem med, c. Nej, vi vil gerne finde x. Vi vil gerne finde x, som vi ganger igennem med c. Så det hedder cos til a gange c er lige med x. Yes. Og det vi så gør nu, det er, at vi gør brug af Pythagoras-sætningen, som vi kender. Alle sammen kender. Og det gør vi ved, at vi stadig gerne vil have c til at stå alene, så det kommer til at hedde h i anden, som er også højde herovre, plus c i anden er lige med. Det er forkert, det jeg står og siger. Vi skal selvfølgelig have h i anden plus x i anden lige med c i anden, fordi vi gerne vil have til at stå ved alene på lighedstegnet. Ja, det var venstre side, så nu går vi videre til højre side. Ja, og nu vil vi arbejde med højre side af vores vilkårlige trekant. Så for at igen til udgangspunkt i Pythagoras, så hedder den hedder stadig h i anden. De par højden her, og så hedder den plus de b minus x i anden er lige a i anden, som vi har her og her. Og skal vi så udregne, eller udlede denne her parentes med en potens i anden, så står der i anden plus b minus x og b minus x lige a i anden. Og så ganger vi parenteserne ind i hinanden, således at vi får b gange b, b i anden, b minus x minus bx, og x gange b, det giver minus bx, og x gange x, det giver minus x i anden. Plus x i anden. Ikke? Jo, okay, cool. Og så vil vi reducere vores udtryk, så vi har stadig de h i anden, plus de x i anden heroverfra, plus de b i anden. Men så har vi altså herfra de 2 bx og de a i anden. Opklarer du? Ja. Nu skal vi så prøve at samle det hele, så derfor så vil jeg tage udgangspunkt i Melanies udregninger, som jeg skal konkludere, at h i anden er lige med c, h i anden plus x i anden er lige med c i anden, og i cosinus a gange c er lige med x, kan vi altså omskrive den her form til at hedde c i anden plus b i anden minus 2 gange c gange cosinus til a gange b er lige med a i anden. Og det kan vi altså, fordi at h i anden plus x i anden er lige med c i anden, og b i anden så står for sig selv, og at 2bx er lige med cosinus a gange c, som altså kommer til at hedde 2 gange c gange cosinus a gange b er lige med a i anden. Ud fra dette kan vi så udlede en ligning, som gælder for cosinusrelationerne, som hedder, at cosinus til a, det var et c, der skulle stå der. Den hedder altså, at cosinus til a er altså
i anden plus C i anden minus A i anden over 2B C. Vi kan også udlede den på en anden måde. Det kan også stilles op på en anden måde, og det gør den altså ved, at vi skriver lige eller en gang, for lige at... Så alle er med her en gang. Det er altså, at A i anden er lige med B i anden plus C i anden minus 2B C gange cosinus til A. Og så har vi altså udledt cosinus-relationer. Yes. Så for en vilkårlig trekant ABC gælder så følgende ligninger. Og afhængig De er altså udledt af trekantens andre højder. Ja. Og så de gør sig gældende for alle. det er så afhængig af, om man vil finde A eller B eller C. Ja, cosinus A eller cosinus B eller cosinus C. Ja. Så skal man vælge en af de 3 formler. Alt efter hvad der passer bedst ind. Ja.